bevæge sig til en populist, som man på ingen måde kan komme udenom, når man skal have ordentligt stærkt. Det er min personlige, absolut yndlingsbevægelse, så jeg glæder mig meget til at præsentere det her det næste stykke. Det er jo selvfølgelig Johann Sebastian Bach. Det spændende ved Johann Sebastian Bach er, at Bachs virke er så enormt og så mangfoldigt, at han er, selvom man gerne vil, umuligt at sætte på. Bach har arbejdet på en modsætning til Schumann inden for alle tidens stile. Han lever i barokset. Og inden for den, inden for baroksens idiom, der prøver han altså frem sig hele tiden. Noget af det, der er mest spændende ved Bach, det er at gå på opdagelse i hans ungdomsværk. Og nu skal vi høre et af den helt unge menneske, Sebastian Bachs overværk. I må prøve at sætte det her sted. Han er en ung opkommer. Altså han har mistet sine forældre og har faktisk enormt svære hår og kæmper sig sådan lidt igennem livet. Han hudler sig faktisk lidt igennem livet til at begynde med. Han har fået sin første organiststik, og nu vil han virkelig til at vise, jeg er altså en ny konge af det her instrumenternes dronning. Det er mig, der er den vildeste organist overhovedet. Og han går i gang med at skrive en række værker i sit ungdomsår, som alle er fyldt med fascinerende, frit spekulerende virtuose passager, blandet med det, som også er Bachs varemærke, nemlig en utrolig stringent. Og den her stringenthed, den kommer altså særligt til udtryk i hans fugger, altså der, hvor stemmerne sætter ind i forsøg. Det, vi skal høre nu, det er præludier og fugger i C-mol, og blandt de tidligste skitser, man har til den, der er faktisk en D-mol. Han transponerer den altså til C-mol. Og den har nummer 500 Bach-fortegnelsen, har den 549. Og det er som sagt et af de tidlige værker, som er fra Marsfartstiden. Og der har man til at begynde med noget i præludium, hvor pedalværket kommer i gang tidligere. Der er gået lidt procent på det her pedalværk. Det kommer vi til at høre meget mere til i dag. Og så er der ellers et frit fabulerende fuga. Så er der et frit fabulerende præludium. Og sådan her letløbende fuga, som ikke er helt så letløbende. Hvis man virkelig har det lange øre på det her musik, så finder man den perlerække af harmoniske overvejelser, der overrasker sig gennem det her musik. Så tag godt imod Tobias Laumann, så stod vi med Leif Bach. Thank you.
Men som ikke er et ungdomsværk, som er et værk, der kan komme mere sent i livet.